Velkommen til kurset Word 7. På dette kursus skal du lære at arbejde med typografier. Typografier er en smartere måde at angive, hvordan din tekst skal se ud på, end bare at vælge skrifttype og skriftstørrelse og fed og understregning for eksempel, eller farve. Allerførst så skal du starte med at åbne Word, så du har det klar. Og når du har gjort det, så kan du have den her video liggende åben samtidig med Word, og så kan du skifte imellem Word og videoen med tasterne Alt og Tabulator. Alt, det er tasten, der sidder lige skråt ned til venstre for Z, og Tabulator er tasten, der sidder lige til venstre for Q. Hvis du trykker Alt og Tab ned samtidig, så skifter du imellem de åbne vinduer, der er i Windows, og så kan du altså hurtigt skifte imellem Word og videoen. Allerførst så skal vi have noget tekst, vi kan øve os på, og der kunne man jo enten vælge at bruge en masse tid på at skrive noget tekst, eller man kunne åbne et dokument, man har lavet tidligere. Men i det her tilfælde, så skynder vi os bare at lave lidt tilfældig tekst, og det kan man gøre ved at skrive lige med, rand for random, og så kan man angive, hvor meget tekst man har lyst til at have. Jeg vil have 20 afsnit. Og så kan man trykke på Enter-tasten, og så har man en herlig masse tekst. Og det kurset i dag handler om, det er at få den her tekst til at se godt ud, så let som muligt. Og i den sammenhæng er der to udtryk, jeg godt vil nævne. Det ene udtryk, det er det, der på engelsk hedder less is more, altså mindre er mere. Det udtryk dækker over, at man kan opnå et bedre resultat ved at begrænse sig til nogle få effektive virkemidler. For eksempel er det ikke særlig smart at have måske 5 eller 6 forskellige skrifttyper i et dokument, og 5 eller 6 forskellige farver, og 5 eller 6 forskellige skriftstørrelser. Måske er det smart at begrænse sig til måske 2 skrifttyper, en til overskrifter, og en til normalteksten. Og måske er det også smart at begrænse sig til 2 eller 3 farver, sådan så at det hele ikke kommer til at se rodet og tjusket ud. Less is more. Et andet udtryk, som også er hentet fra designverdenen, det er det udtryk, der hedder KISS. Keep it simple, stupid. Altså hold det enkelt, dumme. Og det dækker sådan set lidt over det samme, at ved at gøre tingene så enkelt som muligt, så er der mindre risiko for, at man får lavet nogle fejl. Hvis man hver gang man har en overskrift, nu laver jeg lige en overskrift her. Hvis man hver gang man har en overskrift, går herop og vælger, om det skal være en skrifttype Arial, og den skal være fed, og den skal være 20, og den skal måske være dobbelt linjeafstand, halvanden linjeafstand, og så videre. Så vil der være stor risiko for, at når man skal lave den nogle gange, så begynder man at glemme, hvad var det egentlig, jeg gjorde, og så kommer man til at rode i det, og så får man måske valgt en Arial Narrow i stedet for en Arial, og man får måske valgt en størrelse 22, og så ser de lige pludselig ikke ens ud. Og så ryger lidt af ideen, for hele ideen med overskrifter er jo, at man hurtigt skal kunne genkende, aha, det er en overskrift, aha, så starter der noget nyt. Husk altid Ctrl-tasten længst ned til venstre på tastaturet, og sæt fortryder. Det er dejligt at fortryde. Det er det samme som fortryd-tasten heroppe.
Det første og letteste, jeg vil vise, det er lige, vi fortryder lige sådan der. Det første er at lave nogle steder, hvor vi laver nogle overskrifter. I må gerne enten skrive nogle, eller I må bare lave nogle med enter-tasten. Gå ind og vælge ud, hvor I synes, der skal være nogle overskrifter. Og når I så synes, I har et passende antal overskrifter, så sæt musen ovenpå en overskrift, og så heroppe under startside, fanebladet, vælger I simpelthen, at det er en overskrift 1. Overskrift 1 og overskrift 2 betyder bare, at man kan have dem niveauinddelt, sådan så at hvis man har underemner under en overskrift 1, så kunne man lave dem til overskrift 2. Det kunne for eksempel være, et eksempel, det kunne være, at vi havde nogle lister over farver, og der havde vi måske rød, og vi havde blå, og vi havde hvid. Og så havde vi også en anden overskrift, der var tapeter, og der havde vi måske stribet og ensfarvet. Så ville man sige, at farver var en overskrift 1, og rød, blå og hvid var overskrift 2. De overskrifter inde under farver. Tapeter er en overskrift 1, stribet og ensfarvet, det er så overskrift 2. Så kan man skelne imellem dem på den måde. Men vi er i gang med at formatere vores dokument, så vi sletter lige det her. Og så markerer vi ellers vores overskrifter og laver dem til overskrift 1'er. Det er kun lige for eksemplets skyld, så vi tager bare lige et par stykker. Nu har vi valgt nogle overskrifter 1'er, så skal vi også have en titel til vores dokument. Og titlen i dag hedder typografier. Og så markerer vi den, der hedder titel. Så kunne vi godt have en undertitel her. Det kunne for eksempel være, hvem der havde skrevet det her. Det kunne være et lille resumé af det. Jeg tror bare, jeg skriver, typografier er ret geniale, når man forstår dem. De handler nemlig om semantisk design. Design. Og når jeg siger semantisk design, så betyder det, at i stedet for at sige, at en overskrift, i stedet for at sige, at det her tekst skal være størrelse 14 og fed og blå og alt muligt andet, så siger jeg noget helt andet. Jeg siger, at det her tekst, det skal være en overskrift 1. Og så er jeg sådan set lige i det øjeblik, jeg gør det, fuldstændig ligeglad med, hvad for en skrifttype og hvad for en størrelse og sådan noget. Det er jeg ligeglad med. Jeg vil hellere fortælle noget om, hvad teksten er for noget, end hvordan den skal se ud. Og det kan virke ligegyldigt lige til at starte med, men jeg garanterer, det er genialt, og jeg vil demonstrere det om et lille øjeblik. Vi har en titel, vi har en undertitel. Vi kunne godt være lidt large og putte noget mere på undertitlen, det ser pænt ud. Og så skal vi herover, der skal vi lige have et citat. Det putter vi i gåseøjne, fordi det ved vi citater skal. Og så putter vi også et stærkt citat ind her. Og I kan jo selvfølgelig gøre det, som I har lyst. Så har vi et stærkt citat. Se, nu kommer det fede. Fordi indtil videre har vi bare fortalt, at der var en titel, og her var en underoverskrift, og her var en overskrift 1, og en overskrift 1, og en overskrift 1. Jeg tror lige, vi skal have en overskrift 2 ind også. Vi laver lige sådan en her, hvor vi skriver overskrift 2 er her. Og det er en overskrift 2. Og så har vi et almindeligt citat og et stærkt citat. Nu kommer det sjove.
Når du nu har sat alle de her ting ind og markeret dem og fortalt Word, hvad det er for nogle dele, du har, så er der mulighed for at gå herop, skift typografier igen. Husk, det er under Fanbad startside. Skift typografier. Og så kan man vælge et typografisæt. Og hold nu godt fast i stolen, fordi prøv at se, hvad der sker med din tekst. Så er der simpelthen mulighed for at fortælle Word, jamen jeg vil have alle mulige forskellige måder at sætte det her op på. Og fordi du har fortalt Word, hvad for nogle dele det består af, og hvad for nogle dele der er hvad, så kan Word lynhurtigt skifte det hele ud for dig. Der er flere forskellige, og nogle af dem er bedre end andre, eller pænere end andre, det er jo meget forskelligt. Men du kan ikke alene vælge at skifte dem ud. Nu tager vi den her, der hedder Smart for eksempel. Når du så har skiftet typografien nu, så kan du faktisk også vælge at skifte farverne. Og igen, prøv at lægge mærke til, den gør det faktisk hele vejen igennem på alt det, der var farvet før. Der kan du skifte farve på en gang. Vi skal have den der dejlige blå. Og vi kan faktisk også vælge en helt andet sæt skrifttyper, der passer til. Det er baseret på, at vi bare har brugt de her typografier. Lynhurtigt har vi sat dokumentet pænt op. Eller i hvert fald sat det op. Det er jo individuelt, hvordan man vil sætte det op. Brug lige 5 minutter på lige at kigge ned igennem typografi-sættene. Find et, du synes rigtig godt om. Prøv at finde en farve, du synes om, og en skrifttypesæt, du synes om. Og hold så lige en pause og tænk over, om du har gjort det her lige så smart indtil nu, eller om du faktisk lige har opdaget noget, der kommer til at gøre det lettere at skrive pæne dokumenter. Når det nu er sagt, at du kan bruge de her indbyggede, så er man jo også nødt til at sige det næste skridt. Og det næste skridt, det er selvfølgelig, at når man har brugt dem her et stykke tid, så opdager man, at der lige er lidt galt. Man vil godt lige, hvorfor er den ikke, og hvad nu hvis, og jeg kunne godt tænke mig at, og selvfølgelig kan man lave sine helt egne også. Og det vil jeg lige demonstrere her. Ved at trykke hernede på den lille hemmelige en hernede i hjørnet, så kan man åbne typografierne, og så kan man faktisk lave sin helt egen hernede, ny typografi. Og i det her tilfælde vil jeg gerne prøve at lave en overskrift. En ny overskrift 1, kan man sige. Den skal hedde, jeg kalder den Thomas overskrift. Så kan I jo kalde den, hvad I hedder. Thomas overskrift 1. Og typen, det er et afsnit. Man har også mulighed for at lave en typografi, der kun gælder på bogstaver, altså tegn. Så kan man for eksempel sætte en typografi på et ord ind midt i en tekst. Men det her, det er jo en helt afsnit, fordi det er jo sådan naturen i overskrifter. Og jeg baserer den på den, der hedder normal, tror jeg. Og typografien i næste afsnit, det vil altså sige, hvad skal der ske, når jeg har trykket linjeskift, efter jeg har skrevet min overskrift? Jamen, der vil jeg jo have, den begynder at skrive med normal. Jeg vil jo ikke fortsætte med at skrive med min overskrift på den næste linje. Og så kan man ellers her sætte op en skrifttype. Det kan du jo selv få lov at vælge, hvad du synes. Og en skriftstørrelse. Skal den være fed? Den skal ikke være kursiv, min i hvert fald. Skal det være en farve? Ja, det skal den. Den skal være orange. Og så kommer det nu. Det som Word ikke lader dig gøre, medmindre du selv gør det, det er, at hernede er der mulighed for at indstille al verdens ting og sager. Og nu i dag gennemløber vi det lige så langsomt, og det betyder, at vi kommer til at lave en frygtelig grim overskrift. Men det er for lige at demonstrere, hvad man kan.
Endnu et afsnit. Vi vil i hvert fald gerne have noget afstand før vores overskrift. Det vil altså sige hvid plads ovenover overskriften. Der vil vi gerne have ret meget. Og vi vil godt have, at overskriften kun er en enkelt linje. Vi vil have en lille smule afstand efter overskriften. Så kan vi se her, der er kommet hvid plads ovenover og lidt hvid plads nedenunder. Måske er der i virkeligheden for meget luft nedenunder, så det kunne godt være, at vi lige skal skrue de der 10 ned til 6. Så kunne vi godt forestille os at sætte en kant rundt om. Og det er jo bare igen for eksempel skyld. Og jeg kunne godt tænke mig, at kanten i det her tilfælde skulle gå på 2 af siderne. Læg mærke til, at jeg trykker på den, der hedder brugerdefineret, og vælger min kant. Og så trykker jeg simpelthen på de sider, der skal kant på. Vi kan sætte den på 3 sider i stedet for 2. Bare for sjov. Så har vi pludselig fået en kant på. Nå. Så kan vi også... vi kunne også sætte sproget op for den, men det er ikke relevant i en overskrift. Vi kunne gøre det til en punktopstilling, hvis vi ville. Vi kunne give den en genvejstast, så vi hurtigt kunne skrive den, så vi ikke skulle herop og klikke. Hvis vi nu ville give den en genvejstast, så kunne vi sige, at den genvejstasten for den her, det kunne være Ctrl Alt T, måske. Lad os se. Den er tildelt til varemærke, det skriver jeg jo ikke så tit, men det skal jeg jo passe på med at fjerne noget alligevel. Ctrl O. Nej, den er også optaget. Vi tager varemærketildeling, det er fint nok. Så kan vi gå ned i en, som jeg kunne forestille mig, der vil være nogen, der synes er sjovt. Det er den, der hedder teksteffekter. Og der kan man simpelthen gøre grafiske ting ved teksten. Vi kan starte med at udfylde med noget graduering, betyder sådan en flydende overgang. Vi kan da godt prøve at sige ild som farve. Men husk igen, jeg sagde less is more. Læg mærke til, jo mere vi putter på her, jo værre kommer det til at se ud. Nu putter vi en kontur på, det vil altså sige en tynd streg rundt i kanten af teksten. Det er typen af stregen rundt, der kunne man også godt lave et eller andet. Less is more. Man kan putte skygger på. Man kan putte refleksion på. Man kan putte sådan et skær på, altså en slags lys om bagved. Vi kan putte i det tilfælde et blåt lys på, det bliver ganske hæsligt det her. Og til sidst så kan vi, hvis vi har en fed skrifttype, altså en massiv skrifttype, så kan vi få den til at se lidt forkromet ud for eksempel. Men det er svært at se, når skrifttypen ikke er tykkere end det her. Nu har vi lavet en skrifttype, eller en typografi, kan vi også kalde det. Og hvis jeg trykker OK nu, så bliver den sat ind her med vores overskrift 2. Og vi tildelte den jo genvejen Ctrl Alt T. Så lad os prøve at trykke Ctrl Alt og T heroppe. Læg mærke til, at jeg trykker op med en overskrift, og så trykker vi Ctrl Alt T. Og så har vi simpelthen en genvej til vores overskrift. Nu kræver det ikke den store uddannelse at blive enige om, at det her det ser lidt hæsligt ud. Men man kunne jo lave en anden overskrift, der lød sådan her. Vi kunne kalde den 1A. Og igen, typografien i næste afsnit skal være normal. Og den er baseret på normal.
Nej, det tror jeg faktisk ikke. Den er faktisk baseret på den, der hedder overskrift 1. Det er den her. Men i det her tilfælde, der vil jeg gerne formatere afsnittet. Jeg vil gerne, det der hedder indrykning, det er altså pladsen herude. Og i det her tilfælde vil jeg godt have en negativ indrykning. Jeg vil godt rykke den lidt den vej ud. Det tror jeg vil se pænt ud. Så jeg prøver lige at trække den centimeters penge den vej. Bare lige for at se. Og det er min overskrift 1A, Thomas 1A. Så nu kan jeg lige markere dem her, og så lige markere den der og sige dut. Så trækker jeg dem lige en lille smule ud. Når vi så er nået hertil, så kunne det jo være interessant at lige starte forfra på et nyt tomt dokument. Og så foreslå, at du enten sætter tilfældig tekst ind, eller at du kopierer tekst ind fra et website måske. Og så formaterer det, så det kommer til at se pænt ud med typografier. Altså en række opgaver her. Sæt noget tekst ind, enten tilfældigt med den der funktion, eller kopier noget fra et website. Jeg tror næsten, at det er sjovest det med at kopiere fra et website. Hvis man kopierer noget ind fra et website, så kan det være en god idé at starte med at trykke Ctrl plus A for at markere det hele, og så bagefter trykke på normal typografien herop. Fordi så starter man ud med, at det hele er formateret som normal. Så kan man også prøve, når man har gjort det, så kan man prøve at trykke Alt plus Control og K, og det giver en autoformatering, som kan hjælpe på nogle ting. Opgave 2, det er at lave 3 typografier fra ny af. Du skal lave en, som hedder dit navn, og det skal være en titel. Så altså, du skriver dit navn og titel, og den sætter du op, så du får dig en flot titel til din opgave. Det vil altså sige større end din overskrift 1. Du skal også lave en dit navn, overskrift 1, som du skal bruge som overskrift til de afsnit, du laver. Og til sidst, så skal du faktisk også lave en dit navn, normal, som skal bruges til brødteksten. Og jeg vil godt sætte nogle rammer op, for jeg vil godt sige, at den her skal være 20 punkter. Det vil altså sige, at skriftstørrelsen skal være 20, ellers så er det valgfrit. Skriftstørrelsen af titlen, den vil jeg godt have skal være
40 punkter. Og den vil jeg også godt have, skal være centreret. Og normal skriften, den skal være 12 punkter og 1,2 i linjeafstand. Og så vil jeg rigtig gerne have, at der er 10 punkter luft før og efter afsnittet. Det her kan vi lige gøre sådan her med, så det er til at læse. Endelig er der en opgave 3. Og den hedder print det du har lavet, så din lærer kan se det. Print til farveprinter PLC, hvis du har brugt farver. Godt. Det er dagens opgave. God fornøjelse.